laserlys mod dine øjne og sådan noget i går. Opdagede du det, og er det korrekt? Straffesparket, tror jeg, det var. Ja, jeg oplevede det ikke på straffesparket, fordi den var bag ved mig på min højre side, men jeg oplevede den i anden halvleg. Sagde det til dommeren, og jeg tror, han var ude at sige et eller andet til en af de andre linjedommer, lige ved det ikke. Men